Når du køber belægningsprodukter fra IBF, så får du sådan en frøblanding her med. Det er dansk vildeng, og den består af 28 forskellige danske vilde blomster, du kan plante i haven. Det er ikke nogen hemmelighed, at den danske biodiversitet den kunne godt have det bedre. Og det skal vi alle sammen hjælpe til med, at den får. Og jeg har en friseret have, det skal jeg være ærlig at indrømme. Og det irriterer mig også nogle gange, at det er endt sådan. Jeg vil gerne have noget mere vild natur i haven, og jeg kunne sagtens finde på at plante den her vilde danske blomstereng lige her, hvor jeg kan sidde og kigge på den på terrassen. Og i stedet for at sidde og have dårlig samvittighed over, at jeg skal luge, så kan jeg sidde og have god samvittighed over, at insekterne har et sted at finde mad og et sted at yngle. Og ja, faktisk så kunne jeg jo gå så vidt, at jeg kunne lave min helt egen blomstereng, som jeg også kunne gå ud og gå i. Og så er sådan nogle belægningssten, de her runde trædefliser, de kunne godt bare ligge sådan lidt random rundt her i bedet. Og så kunne jeg gå rundt her med min morgenkaffe i min morgenkåbe. Og ikke koncentrere mig om at luge, men i stedet for bare koncentrere mig om at nyde den vilde natur. Ik? Hvordan de skal plantes, hvorfor de skal plantes, det kan du se meget mere i detaljer om her på IBF's hjemmeside. Nu tror jeg lige, at jeg vil lege lidt med de her fliser. Det kunne faktisk godt være, at man kunne lave sådan en lille gang rundt her. Ik? Det er jo meget nemmere at være kreativ, når bedene er vilde, kan man sige. Fordi der er ikke så meget arbejde i det, og tingene må godt se lidt tilfældigt ud. Så det er jo det er en win-win. God arbejdslyst. Dut.